Hej Pia. Ej, se nu bare lige her. Jeg har lavet mig fortælle, at samme model shoppede I rigtig meget i sommer. Den er virkelig også en meget, meget, meget fin model. Den er størrelse small, den her jeg har på, og den falder simpelthen så fint, og den passer rigtig, rigtig fint. Den har de her fine, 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 fine ballonærmer, og sådan et fint mønster med en lille sølv tråd i knapper ned til under brystet. Et lille påfærme, der er en løs underkjole indenunder, så den er på ingen måde gennemsigtig, kun lige lidt her ved ærmerne og heroppe. Helt langt til mig, og jeg er 1,63 høj. Og så gør det jo bare noget, det der med, at den har den der stribe nedad, og så changerer den bare så flot. Virkelig, virkelig en sød efterårskjole til alle mulige efterårsfester.